Hallo så folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing, og whoop fucking whoop. Vi skal eddermame til at spille noget mere Freaky Will Skyblock. Det bliver skihammerende godt. Jeg har tryhardet lidt meget her med at skaffe penge til at få noget græs. Eller jeg købte sådan set bare dirt, så har græsset selv bredt sig, kan man sige. Og jamen, så har jeg, når jeg, der har været noget at høste, ligesom der er nu, så gør jeg det. Og ja, så ellers så går jeg simpelthen bare og passer min lille base. Jeg er også ved at få lavet noget hernede. Jeg regner lidt med at skal have lavet noget, en mob trap af en eller anden art, hvor jeg sådan laver sådan en firkant, hvor det er mega mørkt. Og så håber jeg lidt på, at der er en masse mobs, der spawner derinde. Så det ser jeg virkelig, virkelig frem til, at jeg har fået bygget en masse cobblestone inde i min generator her, som jeg har set 1000 gange, og som der bare fungerer. Sådan der. Men i hvert fald, det er ikke det, vi skal bruge lige nu. Jeg skal nemlig have lavet et lille hus her, har jeg sådan set bestemt, at jeg vil. Et hus, som for mig at sige, vil, det er i hvert fald, altså, jeg kom på et design ind på Architect, som I ser i nogle senere videoer, og jeg synes faktisk, det er perfekt. Det er småt, det er godt. Det er faktisk lækkert at se på, synes jeg. Altså, der er selvfølgelig forskel på smag, men jeg synes i hvert fald, at det er mega, mega cool. Og jeg glæder mig lidt til at vise jer det, men ja. Allerførst så skal vi lige have have gjort noget ved alle de her sådan, materialer, som jeg skal bruge. Så derfor vil jeg lave det her om til sten simpelthen, og så simpelthen køre med the stone look, som altså ligesom om, at det faktisk bare er beton, der skal danne noget af det her sådan. Hvad det hedder, rammen for huset. Men altså, som jeg er ved at komme ind på, det er, at dit hus, der er småt, det er godt, det er lækkert at se på, og det er nemt at bygge, og den opfylder faktisk alle kriterierne til, hvad du skal bruge, når det er sådan, at du spiller survival. Så ja, jeg overvejer lidt at starte noget single player, og så bare prøve at se, hvordan det fungerer. Det kunne være mega hyggeligt i hvert fald. Men ja, ellers så kører det faktisk bare meget af sig selv. Den her farm her skal jeg have omlagt. Jeg vil nemlig have en skøllefarm på et eller andet tidspunkt med en masse kartofler. Men altså, det er ting til sin tid. Man skal også lige have tid til at spille spillet, kan man sige. Men ellers, så er vi godt i gang. Vi har fået... Det er faktisk lidt i tvivl om, hvordan man får dyr herinde, for jeg kunne virkelig godt bruge en seng. Jeg tror, jeg bliver nødt til at købe noget uld. Vi kan lige gå ind og se på shoppens priser. Ja, så kan jeg selvfølgelig ikke. Wow. Options, chat. Commands only, tak. Done. Warp. Shop. Warp shop. Det er som sådan 60 sang, faktisk. Nå, lad os se, om vi kan finde noget... nogle ting og sager. Vi skal i hvert fald ikke have noget jukebox. Det gider vi ikke. Slime block. Og der, ja. Det var ikke noget... Wool, som jeg gerne vil have. Det er mad, det her blomster. Det gider vi heller ikke. Hvad er herinde? Der er heller ikke uld. Nej, der er træer og alt muligt. Hvad med herinde? Det er bare våben og mad, eller hvad? Det er bare mad. Det er simpelthen kun mad. Og alt muligt andet. Diamant. Og der. Og der. Blaze rod. Lava. Der er simpelthen ikke til en seng, eller hvad? Hvad står der på de her skilt? Emeraler kan købe. Det er så, hvor man kan købe for emeraler, eller hvad? Det vil sige, at jeg kan ikke lave min egen seng, eller hvad? Så det vil sige, at jeg skal faktisk ud og have fat i et får, som jeg skal nakke. Eller faktisk bare nakke en masse edderkopper, og så bruge alt det string til at lave det. Det kan jeg da næsten blive nødt til. Nå, det er der ikke noget at gøre med. Yes, så nemlig på vej hjem. Fordi så kan man jo gøre det, at jeg har nemlig nogen her. Bum. Og så kan man bare gøre sådan der. Så har man i hvert fald to. Og så mangler jeg to strings mere. Så kan jeg simpelthen få lavet en seng. Simpelthen. Det skulle da egentlig have skidt smart. Nå, men ja. Jeg må håbe på, at der dukker en edderkop op, som jeg kan slå lidt ihjel. Det kunne være mega nice. Nå, men i hvert fald. Vi går videre. Vi ser lige, hvor langt vi er kommet her. Der er 9 nu. Det er altså bare ikke nok. Det går lidt lang tid. Nå, lad os se, hvad har vi. Vi skal have noget træ også. Der er 25 her, nice. Hvis nu jeg tager halvdelen af dem, cirka 13, og laver dem om,
så burde jeg have nok. Sand, det skal jeg også ud af at have skaffet. Wow, der er en edderkop derovre. Men der er også en zombie, den skal blive her væk. Så gør vi det sådan der. Så går vi det der. Ja, kom, kom. Kom bare du, kom bare du. Yes, mand. Åh, jeg tror, der var lige to. Der var lige to. Det vil sige, vi er heldige, vi kan lave en seng. Oh ja. Så vi gør det sådan der, og sådan der. Yes, så har vi nemlig fire. Gør det sådan der. Ej, så bliver det kun til carpet. Nå, nej, nej, det var ikke det der, jeg skulle. Ja, bla, det var dem her, jeg skulle have fat i. Sådan der. Wow. En, to, tre. Og en, to, tre. Oh ja, vi har en seng. Sådan der. Dø, lækkert, ikke? Dø, lækkert. Nå, lad os se. Vi har 15 nu. Det burde være en god start, faktisk. Skal vi lige have sat dem her også. Sådan der. Bum. Vi sætter noget lys her. Og her. Lige sådan fire her. Det er sgu altid godt. Sådan der. Bum. Så er det simpelthen designet her. Det starter simpelthen her. Vi starter simpelthen her, må det være. Ja. 2, 3, 4, 5. Skulle man tage det lidt længere måske? 6, 7. Ja, sådan gør vi. Jeg tror ikke, vi har nok. Men nu ser vi, hvordan det går. Jamen, så tror jeg bare, vi bygger op her. 1, 2 og 3 og 4. Ja. Jeg tror, det er 4 høj. Sådan der, så bygger vi lige sådan, så man kan bygge op her, eller komme op her hele tiden. Fordi så ellers så er meningen, at det skal gå sådan her. 1, 2, 3. Ej, du fuckede godt nok lige min count der. Og nu er jeg simpelthen lidt tør for dem her. Ah, jeg tror altså, vi skal bruge nogle flere end dem, jeg har sat over. Desværre. Så derfor gør vi lige sådan. Jeg tager lige halvdelen igen. Sådan der. Det burde i hvert fald være nok. Så vi har 1, 2, 3. Og så 4, 5, 6. Skal vi ikke til 7? Ja. Flot. Så gør jeg lige sådan der. Det har jeg bare ikke råd til. Sådan der. Det ser sgu da meget fedt ud, det der. Fordi så er det ellers meningen, at jeg gør sådan der. Sådan der. Og så skal vi have en der også. Så skal det nemlig være sådan hele vejen hen. Jeg kommer til at bygge lidt større, end jeg sådan havde vanskelighed. Havde tænkt på før. Men altså, det er dog ikke noget at gøre ved. Har vi lige fire? Yay, så var det heldig. Så ser vi sådan en der. Så 1, 2, 3, 4. Ja. Det er godt nok. Det er udmærket. Jeg skal også finde ud af, hvordan jeg får fat i noget sand indtaget. Det er jeg altså bange for, at jeg skal ud og købe. Det er lidt nedenover, faktisk. Ej, jeg har da en sand der. Men det er fordi, jeg nemlig bruger noget til noget vinduer af en slags. Men det må vi jo så bare lige vente med, til vi kommer længere hen. Hvad er det, der render rundt? Man skal fandme også være over sit sted hele tiden. Det lyder som nogle skeletter, eller en skelet. Det var det også. Lige der. Giv mig noget bones, så. Tak. Det var sgu da en, der havde penge gjort. Hov, der er noget hvede her, der er færdig. Yay! Sådan der. Super duper. Ej, jeg fik noget seeds. Sådan der. Det kan vi lide. Sådan der. Bum. Melum. Så kan vi lige gå op og aflevere det, og så se, hvor meget ovnen den har lavet til mig. Det var faktisk være mega cool. Se. Hvis nu vi tager de her blomster, dem gider jeg så ikke lige bære rundt på lige nu. Sådan der. 8. Come on, man. Prøv lige. Hvorfor går det ikke noget stærkere? Jeg kan have det gået stærkere. Sådan der. Ja, det er sådan set lige meget, for jeg kan jo faktisk bygge hernede fra, så... Men altså, meningen, det er sådan en to sider her. Der kan simpelthen gå hele vejen hen til at stoppe det hele. Selvfølgelig så ville det jo gå noget hurtigere, hvis nu jeg bare havde valgt at bruge bare normal cobblestone, men ja, det kunne så ikke ligesom lade sig gøre. Men så i mellemtiden, så kan vi da lige gå ind og lave noget mere cobblestone. Der er en skelet dernede, jeg kan ikke lide. Nå, så derfor gør jeg sådan her. Sådan. Og det er forfærdeligt, det her. Det er virkelig forfærdeligt. Sådan. Så kan det der tage to gange. Sådan der.
Sådan der. Lad os se, hvordan det ellers går. Vi har også fået 3. Det kan vi da lige få ordnet imens. Og simpelthen, det er simpelthen det, jeg laver, når jeg sådan set er herinde, når jeg ikke optager. Det er simpelthen bare at passe og pleje, sådan, så jeg slipper for at gøre det i episoderne. Men så stadigvæk, så er der jo noget ventetid, når man bygger. Når man i hvert fald er ved at lave sten om her til smooth stone, hvis man kan kalde det det. Jeg ved ikke engang, om du kan kalde det smooth stone. Men altså, ja, det er sådan set det. Men ja, vi fortsætter. Der. Og så skal vi lige gå op og fælde færdigt, har han her sagt. Bum, velum, velum. Og så sådan, nogle af materialerne, dem tager jeg simpelthen til shoppen, og så sælger jeg dem for de her in-game coins, som jeg ikke har ret mange af lige nu. Money, dem har jeg 19. Jeg har $19 af dem. Nice. Men det er sådan, eller er det coins, eller hvad hedder det? Ja, ved jeg ikke. Men ja, dem sælger jeg lidt, og så køber jeg lidt. Altså for eksempel her på det sidste, der har det været græs, der har været meget vigtigt for mig at købe. Og det er sgu lidt dyrt. Jeg tror det er for 33 af de der bare normale dirt, der koster det altså 200 af de her coins. Og en græsblok, den koster 100 coins. Så men så igen, altså du kan jo gå ind og så vote på serveren hver dag, og så får du altså nogle præmier ud fra græsbloks blandt andet, og træ, og simpelthen de her coins. Så der er lidt styr på det, det må man sige. Ja, vi har i hvert fald noget oak wood her, vi har noget cobblestone stadigvæk. Vi må lige sætte den der ind, den gider vi ikke se på. Den skal vi også have ind. Og her der sparer jeg simpelthen op til, at der er en stack af hver, og så tager jeg til shoppen og sælger det, fordi det betaler pissegodt. Der er den lille, jeg skal dø der. Så hvis de kan få ham ramt, ja, sådan der. Lige ramt opad imod her, det kunne være nice. Sådan så ikke bare skubber dem ud over. Men det fungerede i hvert fald. Jeg fik ikke taget nogen med ned, det var flot. Bum bum. Det bliver altså lidt rart, når man har en, når man får sådan, du er ikke herinde, jeg skal. Når man får et sted, man sådan kan være, som man ikke skal herop hele tiden. Det er rart nok. Men i hvert fald. Sådan der. Yes, så skal vi bare have en helvedes masse mere. Jeg tror engang, vi har sat nok over indtaget. Der. Ja, vi skal have noget mere. Værsgo. Alle sammen. Så går vi lige ned og bygger videre. Han har sagt, vi har også nogle gulerødder, der er klar. Ja, yeah. Sådan der. Super. Og så kører vi ellers bare. Vi skal næsten lige have de her gulerødder. Sådan der. Akku 2. Hvad er det der for noget? Kartofler. Der. Bum. Yes, og som sagt, så er det sådan et design, jeg har leget lidt med inde på Craners kartoffelsøv. Jeg mener Architects. Det er jo super, super, super cool. Jeg kan virkelig godt lide det. Det er ligesom om, at nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der ser mine arkitektsvideoer, men jeg har jo lavet lidt af et skib derinde, hvor jeg havde fundet noget inspiration. Og efter jeg sådan ligesom har bygget det, der har jeg så begyndt at tænke lidt ud af bokserne, når jeg bygger. Det resulterer godt nok i, at mange af de der designs, som jeg begynder at lave, dem river jeg højst sandsynligt ned. Men der er altså et, der lige får lov til at blive der. Og så man sådan bliver helt er helt stolt af den her. Og det er fedt at finde det, den drive i Minecraft igen, fordi det har jeg simpelthen ikke gjort, siden jeg holdt op med at spille på blogserveren. Som er faktisk ved at være rigtig mange år siden efterhånden. Så det er cool nok, at jeg sådan på en eller anden måde har tvunget mig selv til at lade mig inspirere og tænke lidt anderledes. Så det er cool. Godt lide det. Det kan jeg. og vi kan ikke gøre andet end at bare vente. Altså, det er virkelig forfærdeligt. Jeg havde ellers lige sat mig for, okay, nu får jeg lige sådan, så jeg har en stack i det her, sådan, så jeg ikke skal vente, og så skal jeg så vente alligevel. Det er virkelig noget hø. Altså, nå, vi skal finde ud af, hvor mange, når jeg sætter dem her på. Okay, hvor mange skal jeg så bruge? 1, 2, 3, jeg skal bruge 4. Så skal vi op og pille nogle af, tror jeg. Det vil være dumt at lave for mange, når der er, man ikke skal bruge dem, jo. 4, det vil sige 2, sådan der. Passer det.
Så passer pengene. Vi afleverer den gulerod her. Og kartoffel. Om der. Yes. Så. En mere. Kom så. En mere. Kom så. You can do it. You can do it. Super. Sådan der. Så er det faktisk det værste overstået. I kan godt se, hvis det er sådan, vi bare havde taget en taget og lavet det ud af cobblestone, så havde det gået hurtigere. Men jeg synes, at det her, det er så pænt i den her texture pack smoothstone her. Jeg kan godt lide det, at det er sådan. Man kan godt se, at der er sådan nogle ridser i det overflade, men jeg synes virkelig, det fungerer. Det synes jeg virkelig. Men så kommer vi så til selve væggen i huset. Og den gør vi sådan her. Bum. Det bliver simpelthen den her. Og gerne lige et stykke inden her, for ligesom at gøre det lidt bedre. Og her også, skide hammerne godt. Så skal vi have en dør, den regner med, at vi tager her eller her. Hvis nu vi tager den her, så vil det nemlig passe. Yes, det vil den nemlig. Dung. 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 Og her jeg er begyndt at bygge, hvor jeg bare simpelthen retter vinduer til bagefter. Det, jeg ved ikke hvorfor. Det er bare for at være sikker på, at de kommer til at være lige, eller man skal lave om og alt det der. Men, altså sådan er det jo nu. Men i hvert fald her, der skal der så ingen vinduer være. Fordi I kan godt se, der er ingen plads til det. Jeg kunne godt have et vindue her, men så vil det ikke være sådan. Det vil ikke se godt ud, synes jeg ikke. Men i hvert fald, vi tager et vindue her, og vi tager et langt vindue her. Jo. Vi tager et langt vindue her. Sådan der. Og så skal vi sådan set bare have lagt noget gulv, og det gør vi bare. Gider ikke til at lave en skål. Sådan der, hvis vi kan få det der dødt, der det kunne være mega nice, fordi at jeg har altså givet mange penge for det. Sådan der. Jeg kan godt se, at hvis der, altså jeg har farmet sådan, jeg tror jeg har farmet tre træer til det her. Og det ser ud til at gå lige op i hvert fald til den første etage her. Fordi der er nemlig en mening med galskaben, havde han sagt. Jeg vil lige lave sådan en her til. Og der. Super duper. Så er vi sådan set ved at være klar igen. Så skal vi have lavet noget dør, og det har jeg så ikke træ nok til. Men så er det da godt, at vi gemmer på noget. Sidder på noget. Lækker træ lige her. Sådan der. Sådan der. Bum. Så skal vi lave den dør. Det skulle nemlig gerne have nok til her. Sådan der. Der er nemlig tre døre. Yay, det kan vi godt lide. Det var pisse fedt, jeg fik tre døre. Ja. Sådan der, så har vi simpelthen en dør. Så nu kan monstrene sådan set ikke komme ind til mig. Og det er bare super duper. Så her til at starte med, der sætter vi lige vores seng. Man kan ikke få lov til at sætte der, eller hvad? Jo, det kunne jeg. Og jeg kan kun sleep at night. Okay, super duper. Men der er simpelthen mening af med galskaben, men den tager vi simpelthen i en anden episode. Fordi at det er sådan set meningen, at vi skal indrette det her skidt. Så det bliver skihamrende godt. Men i hvert fald, jeg håber på, at du kunne måske bruge den her design til noget. Måske, altså du har nok set den før, fordi jeg er sikker på, at jeg er ikke den eneste, der har fundet på det. Altså det eneste, jeg sådan kom til at tænke på, det var, hvad med sådan en el der, og så... Ja, det prøver vi, og så, bum, så nu står mit hus så inde på Architects. Så jeg håber i hvert fald, at du nød videoen, og jeg håber, at du ser med næste gang. Indtil næste gang, folks.